Hej og velkommen til. Tidligere på året lavede jeg den her knudetaske, som var meget populær, og derfor har jeg valgt at lave endnu en, bare en anden farve og et andet mønster, som arbejder sig hurtigere op og kræver mindre garn. Vi begynder i bunden og arbejder os opad, og slutter af med at lave stropperne. Når vi så har hæklet hele tasken, så tager vi den lange strop og putter ind i den korte. Og på den måde får vi den her knudeeffekt. Så putter vi den på håndledet og har hænderne fri til at gøre, hvad vi vil, og så har vi alle vores ting lige ved hånden. Hvis du foretrækker en nedskrevet opskrift, så lægger jeg et link ned i beskrivelsen til begge tasker. Af garn, der har jeg brugt den almindelige bomuldsgarn i en størrelse 8-4. Jeg lægger det dobbelt, så du kan sagtens bruge en størrelse 8-8 i stedet for, at det giver samme resultat, og så kører du bare med én tråd i stedet for at lægge det dobbelt. Du kan se alle informationerne på det her garn, jeg har brugt her. Det er altså en ganske almindelig bomuldsgarn. Du kan bruge alle mærker, du har lyst til at gøre. Kig ned i beskrivelsen, der skriver jeg, hvor meget garn du skal bruge. Jeg har brugt en 4 mm hæklenål og en saks og en stoppenål. Og så har jeg brugt et par maskemarkører. Vi begynder med bunden af tasken. Hvis du ligesom jeg hækler med to tråde i en 8-4, så behøver du ikke at bruge to ruller garn. Du bruger bare både den inderste og den yderste ende af garnet. Så lægger du dem sammen, og så mødes de til sidst på midten, når du er færdig med rullen. Så begynder vi, og vi starter med en lykkeknude. Sådan. Og så laver vi luftmasker. Så slå garnet om nålen og træk igennem lykken. Slå garnet om. Træk igennem, og du fortsætter sådan her, indtil du har 31 luftmasker i alt. Så skal vi til at hækle i de her luftmasker, og vi springer over den første luftmaske og begynder fra den anden luftmaske fra nålen. Og vi arbejder i halve stangmasker, så vi starter med at slå garnet om nålen, og så dykker vi ned i nummer 2 luftmaske. Så slår vi om og trækker igennem, og slår om og trækker igennem alle tre. Og det er altså en halv stangmaske. Vi fortsætter med at lave halve stangmasker hele vejen hen, så slå om, dyk ned i den næste, og afslut din halve stangmaske. I den næste, endnu en halv stangmaske. Når du er hele vejen hen, så har du altså 30 halve stangmasker i alt, og vi slutter af med at sætte en maskemarkør i den sidste maske. Nu skal vi have lavet endnu 4 halve stangmasker i den her sidste maske. Så du har allerede lavet en maske i den sidste. Nu laver vi 4 mere ned i samme maske. Så slå garnet om og dyk ned i samme maske, hvor du lige har lavet din sidste halve stangmaske, og lav 4 mere. Så du fortsætter bare med at slå garnet om og dyk ned i samme maske, indtil du har 5 i alt, inklusiv den første, du lavede, hvor du har maskemarkøren i. Sådan. Nu har vi altså 5. Og vi slutter af med at sætte en maskemarkør i den sidste her, så du har en maskemarkør i den første og den sidste af de 5 masker. Nu fortsætter vi ned ad den anden side af luftmaskerækken med at lave halve stangmasker. Så begynd i den første her, og så lav en halv stangmaske i hver maske hele vejen ned til den anden. Så når du er helt nede i bunden, så sætter du en maskemarkør i den sidste maske. Og så laver du yderligere 3 halve stangmasker i den sidste maske. Så slå om og dyk ned i den samme maske igen 3 gange mere. Og det var den sidste. Sådan. Og så fortsætter vi med halve stangmasker hele vejen hen, indtil vi møder den næste maskemarkør. Så fortsæt bare. Slå om, dyk ned i den næste maske. Og lav halve stangmasker, helt indtil du møder næste maskemarkør. Når du er helt hen i enden, så fjerner du din maskemarkør. Den skal ikke sættes i igen, så du smider den bare væk. Og i den første maske her, der laver du altså 2 halve stangmasker.
og du fortsætter med at lave 2 halve stangmasker i hver maske, indtil du møder næste maskemarkør. Så dyk 2 gange ned i den første maske. Så går du videre til næste maske, så laver du en halv stangmaske. Og så dykker du ned i samme maske og laver endnu en halv stangmaske. Og fortsætter altså sådan her med at lave 2 halve stangmasker i hver maske hele vejen rundt herhenne i enden. Og på den måde der udvider vi altså og gør bunden lidt større. Sådan der. Og så smider vi også denne her maske, man kører væk, og laver 2 halve stangmasker i den. Så arbejder vi hele vejen hen med halve stangmasker, indtil vi møder næste maskemarkør. Og vi tæller 5 masker, så 1, 2, 3, 4, 5. Så flytter vi den altså hen i nummer 5. Og så laver vi 2 halve stangmasker i hver maske, indtil vi møder den igen. Så 2 halve stangmasker i den første her. Så laver vi 2 halve stangmasker i den næste og i den her. Når vi er færdige med det, så har vi hele bunden færdiglavet. Nu skal vi til at arbejde op langs siderne af den her taske, og vi fortsætter altså med at lave halve stangmasker i runder. Nu skal vi ikke længere lave nogen udtagninger, vi skal bare lave en halv stangmaske i hver maske, rundt og rundt i spiraler, hele vejen op af tasken, indtil den er høj nok. Jeg har fortsat indtil jeg har 16 cm i højden på min taske. Det kan du selvfølgelig justere efter, hvad du har lyst til. Nu slutter jeg af helt ude i kanten her, og jeg vil lave 10 halve stangmasker mere. Så ud fra kanten af, og så laver du 10 halve stangmasker. Så først en halv stangmaske i den første. I den næste. Og så fortsætter du henad, indtil du har 10 halve stangmasker. Når du har 10 halve stangmasker, slutter vi af med at lave 2 luftmasker for at vende arbejdet om. Når vi så har vendt, så fortsætter vi frem og tilbage med at lave halve stangmasker. 10 halve stangmasker frem og tilbage. Det fortsætter vi med, indtil vi har 12 cm i alt. Så skal vi have klippet garnet. Sådan. Træk garnet igennem løb, så det er hæftet, og så fortsætter vi på den anden side. Herover skal vi også have lavet en strop, og der tæller vi altså 10 masker ind. Og så her, der fæstner vi garnet, så vi tager fat i garnet igen, sætter garnet på. Og jeg laver lige 2 luftmasker for at komme op i højden. Og så laver vi altså 10 halve stangmasker hen. Laver 2 luftmasker, vender arbejdet og 10 halve stangmasker frem og tilbage. Og på den her strop, der skal vi altså have 30 cm i alt. Så vi har den lille med 12 og den lange med 30 cm. Nu folder vi dem på den her måde ned til basen af tasken, og så skal vi have syet den fast. Vi syr begge stropper fast med vores stoppenål, så vi tager stroppen og forbinder ned til basen af tasken, og så laver vi altså en søm hele vejen hen her, så den sidder fast. Og jeg laver altså bare 1 søm i hver maske hele vejen hen og på den anden side. Når vi så er færdige, så har vi begge stropper, så tager vi den lange strop og putter ind i den korte strop på den her måde. Så kan vi komme den på vores håndled, og så er vi færdige. Jeg håber, det var til at følge med. Du må meget gerne gå ind og synes godt om videoen, hvis du synes, og du må også meget gerne gå ind og følge mig. Tak for i dag!